Warte, ich freu noch. Så har vi lige taget til vores svenske naboer igen. For en lille aftenbid. Smager rigtig godt. Så kan det være, at vi skal gå ind og se på møbler til lejligheden bagefter. Måske kigge efter en sofa. I dag er vi kørt på stranden, betonstranden her i Sydney, en lille hyggelig sted. I går var vi på besøg hos tante Gitte og familien. Det var rigtig hyggeligt at se dem. Det var dejligt, vi kunne det. Det er det var tæt på. Så er der lige tre fremvisninger i dag af gode gamle Betty. Så håber vi, de kan lide varerne. Vi synes, det gik godt. De kan godt lide Betsy. Nu må vi se, om de vil købe noget. Ja, så må vi se. Prøv lige at vise jeres kalender. Jeg har fået den her prinsesse-chokoladekalender. Ej, hvor fin. Jeg har fået Justice League. Justice League? Superman, Woman and Batman. Fredag i Sydney her ved lufthavnen, hvor vi måske har sovet for næst sidste gang. Vi er lige ved at aftale med en køber, at vi skal mødes i morgen og overdrage registreringen, når vi skal have overdraget pengene. Så nu har vi bare mega ondt i maven, fordi vi er nervøse for, at det går i vasken. Så har vi sidste aften i Betsy. Så vi skal lige have lidt vin, og mor står i køkkenet som altid, og intet nyt der. Så er vi på vej på værksted for en køber, der lige vil have Betsy undersøgt. Føles som om, vi skal til eksamen. Altså. Nu skal vi sælge Betsy! Yeah. Det var... Vi var lige ude hos en mekaniker, og det havde været svært for ham at finde en, der havde åbnet om lørdagen, men han fandt heldigvis en rimelig afslappet en. Kørte en tur, og så tog de hende op på liften. Der var få ting galt, og ham mekanikeren, han gav nogle ret lave priser på, hvis det skulle ordnes. Så yeah. Vi gav $100 i afslag, 500 kroner. Yeah. Så hvor meget har vi tjent på hende nu? Hvor meget har vi tjent, Jules? Jeg skal lige regne ud. 750 kroner. Sidste tur i Betsy. Det er lidt sørgeligt faktisk. Det er lidt mærkeligt. Ej, nu skal vi have toget hjem. Ej, det er surt. Thank you. Hvad har du bestilt? Berry lover. Det skal man ryste. Det er en vild gade. Hvor er du fin! Ah, det er godt nok blevet flot. Det er lige så flot som Sofie, hun gør det. Ja, det er næsten lige så flot. Ja. Så er Jules klar til den sidste tyske farm.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nå, så bor I herinde, hva? Sikke fint det der er. Så skal I gøre til mig. Ej, hvor pænt det er inde. Hold til nogle andre. Så er det sidste formiddag på farmen i Australien. Så skal vi til Sydney og bo. Og det er jul om 2 dage. Archie er bare nødt til dem, vi boede hos. Han skulle sige farvel. Så sagde han, bye Sophie. Bye Julie. I love you Julie. Bye Christian. Hey, Steven.